Hej, det er UKPGaming.dk, og velkommen til Y8 Random Gaming. Det er lidt længe siden, jeg spillede det her, men i dag der skal vi altså i gang med det igen. Og vi vil spille noget Grow Valley. Det her det er sådan et spil, hvor man har 7 muligheder, og så skal man se, hvor langt man kan komme. Jeg har lige sat det til engelsk, så lad os gå i gang. Okay. Så man kan se her, hvad de kan. College of Engineering, og så der alle de her forskellige ting. Og så gælder det bare om, at man skal bygge en stor by. Og så skal man have det helt rigtigt, hvis man vil vinde. Jeg ved ikke, hvad der er godt, men jeg tror bare, vi prøver den her. Okay, og så kan man sådan skippe det. Han gjorde et eller andet. Og så kan vi så vælge, han er sådan en arkitekt. Og så er det jo normalt, vi skal have en til at bygge noget. Så vi skal have ham her. Han bygger så et eller andet. Så bygger han så en bro. Jeg ved ikke. Jeg tror, vi skulle se animationerne. Okay. Okay. Nu er vi bare så meget til at bygge noget. Okay, nu kan vi få industry. Så kan vi bygge mere avancerede ting. Det kunne måske være godt. Okay, vi fik en bil. Han tænker. Han har en kamp. Og han finder ud af, at han vil bygge et skilt. Okay, så der står nok en plan på, og så skruer han ned på den. Det er meget interessant. Wow. Nå, han fortalte dem, hvad I skulle lave. Ej, det er fedt. Så byggede lige en vej. Fedt. Hvorfor er der vej derinde? Anyways. Exploration of nature and basic science and engineering. Jeg tror først, vi skal have noget af det her engineering, før vi kan begynde på den der. Det ville i hvert fald give god mening. Okay. Telefonen ringer. Og det er, han ringer til dem. Han sidder ned og sover. What? Hey, nå! Han fik en idé om det, der var nede under jorden. Og hvad var det så? At han ville have ham herude til at bygge et eller andet. Og det er, hold da op, nu går han i aktion. Så bliver der bygget broer og et lille varmeværk, og det er mega nice, det jeg synes jo. Der sker bare så mange ting. Det bliver udviklet en by. Jeg synes, det er rigtig godt tænkt, det her spil. Okay, hvad tænker ham her så på? Han dekorerer det lidt. Okay, så kan vi kigge hernede. Så skal vi nok have den her engineer. Det vil nok give god mening. De graver huller. Et stort hul. Hvad kunne det være? En sø måske? Ja, det kunne det. Okay, hvad sker der så? Han tænker. Og det gør han også. Amazing. Nu sender han dem en mail. Og det betyder så, at wow, det er nice det her. Så bygger de masser af huse og sådan noget. Så bliver det mere avanceret. Jeg tror, den der med kærlighed, det er sådan, den skal man bruge til sidst, fordi man skal først have bygget det hele. Han bygger sådan et laboratorie. Det giver ham den idé, at han vil ringe til ham her. Så skal han sikkert bygge noget. Okay, så fortæller han lige, hvad han skal bygge. Wow, nu er det sådan en affaldsstation. Så de kan bruge affaldet til et eller andet inde derinde. Og ham her, han tænker som en gal. Og så har han fundet på en ny plan. Og hvad er det? Det er, han har noget nyt her. Så kan man gå ned. Ah, så vil han skulle have dem til at grave et hul, så de kan komme ned. Nå, hvad laver de? Løber op ad bjerg? Vindmøller, det var vist en god idé. Så kan de få noget strøm. En muldvarp. Lol, en muldvarp. Mega nice. Vi går det kille. Så sender han sådan en, hey, der er en muldvarpe. Det er ham, der er bygget. Okay, og så den sidste. Jeg ved ikke, om det her er den rigtige. Det tror jeg ikke. Han rækker til dem. De skal sikkert planlægge noget for ham. Og hvad er det? Et hospital? Nå, så det er det, de gør. Det er sådan, der tager sig af dem. Det kan de level. De tænker. Så går han i aktion. Og han ringer til ham, der planlægger. Og så skal de planlægge lidt eller så sidder de og ser muldvarpen. Hvad skal vi gøre med muldvarpen?
Og en robotmuldvarpe. Det var smart tænkt. Den ser ret nice ud. Nå, så kan de jo bruge den til noget. Jeg synes bare, det er spillet mega nice. De graver et hul. Det er episk hul. Nå, så laver den noget dernede. Smart. Nå, er det computer, eller sådan noget? Wow, det går nok ret meget varme. Nå, så fik jeg den ene idé af det. Så ringer han til ham, der bygger. Og så... Ham byggeren, han går ned i hullet. Hvad bygger de så? De kunne bygge et eller andet. Hvad er det? Hvad kunne det tænke os at være? Og en svømming... Ah, så får den varme. En swimmingpool. Det er godt nok smart. Jeg gider ikke bare spole over, det er kedeligt. Nu skal vi lige se det. Okay, og så... Hvad sker der nu? Han... Ham der, der kigger på noget. Han har fundet noget nyt. Et nyt dyr. Så kan det være, at de bruger det dyr til noget. Hvad må han de bruge det til? De kan jo flyve. Så det er åbenbart det, jeg vil tænke, de vil bruge det til. Så kommer der skov. Okay, så var det slut. Det er ret nice. Okay. Jamen... Det var sådan set det, spillet det gik ud på. Jeg synes, man skal jo i level 10 med dem alle sammen, men jeg synes selv, jeg gjorde det fint nok. Men, nu skal vi så prøve noget anderledes. Fordi, jeg kan gå ind på internettet og finde ud af, hvordan man klarer det på den rigtige måde, og så se, hvordan det sker. Så, det skal jeg lige... Det gør jeg lige, og så vil jeg være tilbage lige om lidt. Okay, jeg er tilbage, og jeg tror godt, at jeg har fundet ud af, hvordan man gør. Så man starter med toren, arkitekten. Så vi har nogle casino. Det tror jeg faktisk, at det var det, jeg gjorde. Og så begyndte han at lave alt muligt. Så skal vi have en til at bygge. Vi kan lige prøve at se logikken. Og det var sådan set også det, vi gjorde i den sidste, mener jeg faktisk. Så det her, det skulle være sådan nogenlunde den måde, vi også gjorde det på. Vi ved godt, hvordan det kommer til at se ud, så vi kan lige så godt skip. Okay, nu skal man så trykke på etteren. Nej, han er lige ved tænke. Okay. Ja, nu skal man trykke på etteren. Så... Det... er bare all good in the hood. Så ringer ham der til dem. Så skal de nok komme og planlægge eller bygge et eller andet. Nu arbejder han som en gal igen. Og finder ud af, at han vil... Hvad vil han lave? Han vil lave et skilt med den der plan igen. Jeg vil bare lige sige, der er selvfølgelig et link ned i beskrivelsen til det her spil, så I selv kan gå ind og spille det, hvis I nu har lyst til det, og synes, at det her spil, det bare ser vildt nice ud. Selvfølgelig, så. Men det her, det tror jeg også, det er den måde, vi gjorde det på. Nu skal man så bruge femmeren. Og jeg kan ikke lige huske, hvilke af de her ting, jeg gjorde. Men så snakker han sammen med dem. Så skal de vist have bygget et eller andet. En bil. En månebil. What? Okay, så det var den store forskel i det her. Nu får vi så en månebil. Af en slags. Det havde vi ikke før. Og han tænker ned under jorden igen, som han gjorde i sidste. Jeg kan rigtig godt lide det her spil. Jeg synes, det er... Sådan nogle spil, jeg kan godt lide. Og der er faktisk et andet end dem her. Og dem tror jeg også, jeg vil spille. Og så ser om... Jeg kan godt lide så godt i det også. Fordi jeg synes, det er sjovt. Og så nu ved vi også, hvordan man gør det helt rigtigt. Så, okay. De plejer ikke at have det her hegn. De kom vist kun halvt igennem hegnet på et andet tidspunkt. Okay, nu bygger han den her bedre. Så er det computertid. Han sender en mail til stort set dem, der kan bygge noget. Og planlægge noget, som jo ham toren han gør. Og så får de bygget noget skov, skal jeg lige love for. Nu skal vi så have træeren. Mathematic Chemistry System. Bum, ham skal vi bruge. Og jeg var nødt til at gå ind på YouTube og finde en video om det, for at finde ud af, hvordan man gjorde. Og så nu finder han den her muldvarp igen. Jeg er ikke helt sikker på, om man gjorde det hurtigere end sidste gang. Det ved jeg ikke. Men det er vel også lige meget. Han ser vist, ham der planlægger, han ser ud til at sove, men... Nu går ham byggeren i gang med at grave. Når graver han så ikke det der vand noget? Jo, det gjorde han vist. Den der bil kører bare sådan rundt i ring. I overvis, og så er der vand. Okay. Det er meget smart.
Okay, og så begynder de der at løbe op ad bjerget og sætte vindmøller igen. Men nu tror jeg så snart, at forskellen den kommer på, at vi er allerede kommet længere med det her, og sådan her plejer bilen ikke at se ud, og ja, sådan plejer det her ikke at se ud, så jeg tror, at vi skal nok kunne klare den, fordi jeg er ret sikker på, at det er den lille rigtige vej. Så laver de ham her igen, sådan han kan gå ned under jorden og grave et hul, og så bliver det lidt dekoreret lidt. Så skal vi have 6'eren. Og så mangler det egentlig bare det der hjerte, sådan vi kan få noget hospital og sådan noget. Men nu skal vi lige se, hvad der sker, fordi jeg tror, det er nu, der sker, også nu, når vi får taget den her, så sker nogle andre ting. Så det glæder jeg mig rigtig meget til at se. Det kan godt være, der er det lige nogle af jeres spil, men jeg kan rigtig godt lide det her spil. Og jeg tror også, jeg vil spille nogle flere af dem. Jeg synes bare, de er så sjove at se nogle bygge så mange ting, og ja, nu fortæller han, at de skal grave ned igen. Og det gør de jo så også. Så henter de den lige, og så det er jo meget smart. Men så begynder han at grave ellers. Det er meget fedt. Okay, nu spiller de sig sådan rundt om hullet og hopper ned i. Jeg har den fornemmelsen, så det kommer til. What? De laver sådan en jacuzzi eller sådan noget. What? Der er det jo meget anderledes end sidste gang. De har sådan en halv nu. Med sådan en elevator. Ej, det er smart. Det er bare sådan et sjovt spil og sjovt, fordi jo bedre man gør det, så bliver det lige pludselig teknisk og sådan noget der. Ej, jeg kan godt lide sådan et spil her. Og der gik min skærm lige i sort. Nå, anyways. De fik bygget nogle ting dernede. Men ja, så skal de bruge ham her igen, og hvad skal de nu grave? Hvad er det lige på bilen, der kører forbi? Okay, og så graver han ellers et nyt hul. Og ja, nu tror jeg, de begynder at sætte computerne igen. Ja, så det gør de vist. Og så tror jeg, hvis de opdager det der med varme igen. Gør det? Så tænker jeg til, hey, der er for meget varme. Så ringer han lige til ham der kan grave. Og så går de ellers bare i gang med at grave ud til en pool igen. Det er ham her, han graver mest. Så kommer der også lige nogen, der gør det. Sådan. Så har de en ny pool. Og ja, jeg glæder mig til at se, hvad der nu sker. Fordi det er omkring her, hvor lejen faktisk stoppede for os. Før. Men nu sker der jo sådan noget. Det er D-level. Så går han der. Han ringer til ham der. Han bygger. Og så får de en lille sniksnak. Og så ringer. Nu ringer de der lige pludselig. Hvad vil du? Hey. Vi skal ikke gøre det. Jeg ved ikke, hvad det er. Fedt. Så kigger de igennem de forskellige ting. Wow, det ser rimelig giftigt ud, det der stof. Det ser ret sygt ud. Så skal det have en til at planlægge det. Selvfølgelig skal de det. Okay, så går de ned igennem her. Og Wow. Det er godt nok sejt. Det så jeg ikke, de havde bygget. Det ved jeg heller ikke, om man kunne se. Men så gik der en masse i level. Så vil han ud og søge efter noget. Og så ser han den der ting igen. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Whatever. Men så ser han den igen. Og hvad sker der så? Så får han en meddelelse om det. Og så begynder han ellers at lave alt muligt. Okay, nu kommer så det sidste part. Nemlig hjertet. Og nu glæder jeg mig så til at se, hvad der sker. Fordi den der tog, det er allerede. Jeg er allerede sådan blown away. Jeg synes, det skal nok stadigvæk, at jeg gjorde et godt job før selv. Fordi man tænker sådan logisk, hvad skal vi bruge og sådan noget, men og så bagefter så finder ud af, hvordan man rigtig gør det. Og ja, det var rigtig cool. Okay, han så et eller andet ham der, der laver planer. Og det tænkte ham her, at han kunne bruge til noget. Som er, hey, Ricky. Sådan, Ricky, siger det sådan. Lol. Jeg ved ikke, hvis I selv vil ind og prøve at eksperimentere med det her spil, så kan I selvfølgelig gøre det. Linket nede i beskrivelsen, som sagt. Og nu vil de opad. Vil de nu lave sådan en kæmpe elevator på vej opad? Det er meget. Det glæder mig til at se. Nu skal de have nogen til at bygge noget, selvfølgelig. De tre byggemænd. Hvad skal de så udrette? Wow. Det er lige magic, det der, hva'? Så skal jeg lige love for, at der bliver bygget noget. Så skal jeg lige snakke med dem. Så skal de sikkert bygge et eller andet. Ja. En raket.
skal den over derpå? Nej. Det er jo så meget det rigtige, den rigtige måne. Ja. YOLO, det er det. En satellit. Når du samler varme ind, og så charger den op her. Så er der energi. Det kan man så ikke gøre i virkeligheden, men altså. Whatever, det er godt i sådan en fantasifuld spil, hvor det bare sådan, alt sammen ser rimelig cool ud med sådan skov, og så bliver det, går fra de her ingenting til lige pludselig at udvikle sådan noget her, og ja, nu laver de så til, nå jo, så det, jeg vidste nok, tænkte nok, de ville bruge den der viden, de fik om den til noget. Så nu flyver den rundt, i stedet for at køre ned på jorden. Jeg ved ikke, hvorfor den stadig er væk af jul. Den skal jo også kunne køre ned på jorden en gang. Og så ser han rådyr. Et hjerte? Nå. Okay, så han så ikke rådyr, men han så hjertet i stedet for. Oh, wow. Så bliver der sendt mails til alle. Og så... Så tænker han på den gang, de gravede det. What? Nu er jeg lidt forvirret. Hvad sker der nu? Er det bare alle de ting, der er sket? Så kalder han vist dem alle sammen. Så kommer de alle sammen på. Jeg tror, det er ved at være slutningen, det her. Og så kommer der et hjerte, og... Et gult hjerte. Oh my god, det er et gult hjerte. Hvad sker der så? Så eksploderer det, og så kommer... Level Max. Hold da op. Det var noget af et eventyr. Jeg ved ikke, om I kunne lide det her spil. Det kunne jeg. Og... Ja. Yeah. Jeg synes, det var et rigtig sjovt spil at sidde og se, hvad der skete og sådan noget. Og ja, jeg er rigtig imponeret af det her spil. Jeg håber, I kunne lide den her video. Og se det her spil, der måske ikke lige umiddelbart er et normalt spil, man vil tro, jeg vil spille. Men det gør jeg altså. Og ja, yeah. Det var det for den her video. Så alt jeg har tilbage at sige, det er jo kopigaming.dk. Og vi ses på den anden side. Hej hej.